er klar til dette møde nummer 160 igennem tiderne mellem de her to store traditionsklubber. Jeg tror godt, han kan tage det roligt for Hausner. Og Thomas Christensen går sjældent i stykker. Her første duel på fart. Kurvinovski. Bolden er tabt. Kurvinovski frit mål ind mod TGF. Et gigantisk drop i OB-defensiven. Og for Hans Christian Bernard. Det er simpelthen en lange pasning. Og den har Bernard jo fuldkommen styr på. Han tager bolden simpelthen ud af hænderne. Og så kan Kurvinovski selvfølgelig bare trille den stille og roligt ind. Holder fint i den. Munksgaard går den direkte vej. Det er stærkt af Munksgaard. Den rette sag, og så er der en mulighed til Andersson. De går lidt i vejen for en anden. Andersson sætter den ind. Offsides. Ja, der er appelleret for derinde. Og den bliver også flaget. Grønbæk står helt ind foran mål, og jeg tror måske, at han rører den derinde. Den her skal blive interessant at se. Forbi der. Ja, det er faktisk, fordi Grønbæk er på vej væk. Ja. Men man kan roligt sige, at han er helt ind omkring keeperen. Ja, han er helt sikkert ramt den på vejen, hvor han har gjort, fordi han forstyrrer jo ikke målmanden. Djebali til Forreste. Der er straffespark. Der er straffespark til OB. Ramte Munksgaard. Han stod rigtig godt placeret. Ja, der er slet ikke noget at tale om. Det er jo fuldkommen vanvittigt dumt lavet af Munksgaard. Djebali skriber mod bolden og banker den over mål. Ja, den tror jeg, Munksgaard, han er rigtig, rigtig glad for. Grund til at følge med. Også fordi vi dykker dybere ned i det, der jo stadigvæk, uanset om AGF skulle vinde den her kamp eller ej, er en krisehånd, hvor her fra Svendsen, han får lov at fortsætte og sparker den i mål. Jeg synes også, han tager den med hånden. Sander Svendsen sparker OB tilbage på omgangshøjde her i Aarhus. Og lang i hånden, men jeg synes, det så ud som om, at alle AGF-spillere reagerede på den. Nej, det er ikke meget, det der. Nej. Den tror jeg ikke bliver dømt. Det virker mere til at være hoften, han rødmaler det øverste af maven, nederst af brystkassen. Ja, de giver jo næsten op der, Wilshere. Slet ikke inde på plads, og hvor er det godt sparket ind. Jeg tror, den bliver... Vi kan også se dommer Morten Krohn står utroligt tæt på. Han kan ikke få en bedre vinkel på det her. Selvig igen. Hansen får den væk, men ikke ret langt. Åh, der er straffespark! Indskiftet Adam Dagim bruger hånden til at spille bolden med. Og så er der straffespark til OB, dybt ind i tillægstiden. Ej, det er jo en kæmpe fejl. Anden gang laver sådan en arm på de straffesituationer. Den der, den er jo endnu mere åndssvagt, end den Munksgaard lavede i første halvleg. Isam Djebali startede den her halvleg med at sparke bolden over mål. Sit første afbrænder i Superligaen. Pibelkoncert fra AGF-fansene. Djebali prøver igen, og den her sætter han! OB'erne tager de tre point til allersidst. Og efter en forbedret udgave af AGF i den her kamp, så ender det i en gigantisk aarhusiansk nedtur og en tilsvarende stor fynsk fornøjelse. Fansene går fuldstændig amok. Det må også give stor kredit til Djebali, når man har brændt et straffespark, og Jesper Hansen, man ved, der er så dygtig. Så han iskold i den her situation, lokker Jesper Hansen til at gå den ene side og ligger en stille og rolig over den anden, stopper lige op. Og ved du hvad, Allan, vi har en mand at gøre her, der var i knæ lige før, en mand, der ikke spiser fra solen står op til den går ned igen. Han er altså på det sidste ressourcer fra det mad, han spiste, inden solen står op ved en 3-4-tiden i nat. Og alligevel så har han overblikket overskuddet til at sparke den her ind. Stærkt lavet af Isam Djebali. Vi er 2 minutter over de annoncerede 4 minutters tillægstid. Bernard banker den afsted. Krog fløjter af. Og AGF'erne kan igen for alvor se nedrykningstruslen i bakspejlet.